vi to, vi er nemlig kvitt, forstår du? Jeg har nemlig drukket din hønsesalat. Billy! Og jeg har også drukket din hønsesalat. Vi sidder her i scenografien til Den Grønne Elevator, og tak fordi du vil se os, Lisbeth Dahl. Du har jo travlt i øjeblikket, for I har jo premiere på lystspillet Den Grønne Elevator nu. Ja, det har vi, og vi glæder os meget. Det er skønt at få publikum i salen. Vi har haft publikum i salen et par gange nu, og de griner, og de griner, og de griner lige så meget, som de plejer at gøre. Det synes jeg er bare så skønt. Men det er jo ikke noget nyt lystspil. Der er jo måske nogen, der vil sige, Den Grønne Elevator, den har vi da hørt om eller set før. Det er jo et meget gammelt lystspil, faktisk. Kan du ikke lige fortælle historien om det? Jo, det blev skrevet i 1915, så næste år, ja. Så er det 100 år gammelt. Men forviklingen er den samme. Den handler om kærlighed og gå forbi hinanden i ægteskaber og komme til at drikke for meget spiritus ved en fejltagelse og komme til at, og derigennem komme til at sige nogle ting til sine mænd og koner og ballade, og kærligheden lever og fungerer, og de får hinanden, og alting er skønt. Skal den lille hest have sukker? Ja! Der fik jeg hestebid. Så det handler også lidt om at komme ud på den anden side igen, altså at komme ud af de forviklinger. Ja, det handler jo om det her med altså, kommunikation, snak, tal. Nogle gange så er der nogen, der er nødt til at drikke noget spiritus for at sige, ved du hvad, du er? Du er en mosegris, du er. Ikke? Og så dør man jo af grin, fordi den der person har jo ikke sagt, den person har jo ikke sagt noget som helst. Andet end ja, skat, selvfølgelig skat, jeg elsker dig. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.